Her er YouTube. Så er der hestetandlæge. Jeg har nogle år endnu ham her, så han lige kan få nogle ture med. Jeg blev fuldstændig distraheret. Så nu har du kun fået huller i tænderne. Nej. Han har fået et ret flot job, men det er fordi, at han er blevet passet så pænt. Så der er jo ikke så nødvendigvis så meget at lave. Hold kæft, en smækker baby. Ja, jeg ved det. Du skal se på barne. Jeg siger mere, det er morfaren. Ej, Det er generne, der går godt igen. Åndssvagt sød. Det kan jeg slet ikke. Det er jo ikke til at holde ud. Hva? Han er en lækker fisk. Vi er også ude og score Det vil sige, du er ved at gå i skruk nu? Hvad siger du? Du er ved at gå i skruk nu? Altså, her den 20. maj, føder du, eller? der fik min bror og hans kone deres første fødte, og jeg har egentlig været meget sådan, jeg elsker børn, men jeg er ikke sådan, jeg skulle ikke have min egen. Så jeg det bare, nu kan jeg det. Jeg skal ikke holde ud. Nå, vil du ikke holde hovedet sådan lidt? Ja, han Så skal du se. Jeg tror bare, den går nu. Så skal du se, om når han smiler der. Men han er ret Og smæk. det er med hele kroppen og ansigtet og det hele, vi smiler. Er det rigtigt? Ja. Jeg skal lige have en lille smule mere, så fint herinde. Hvad siger du, skat? Jeg åbner munden, så kan jeg overleve op. Yay! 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 Men altså, man kan simpelthen både fornærme ved at kalde det en han og en hund, og man kan også fornærme ved at kalde det en den. Det er ikke nogen ting, jo. Jeg ved ikke, hvem der er så psykopat oven i hovedet. Det er ikke at være psykopat, de er bare anderledes. Det er ikke psykopat. Psykopater er også anderledes. Den her stakkels Seriemorder dyrlæge, som er bare også prøver på anderledes. ikke at fornærme nogen. Jeg tror heller ikke, du fornærmer nogen. Det får far meget stolt af den dag. Jeg lover dig for, den første pædagog, der kalder ham en henføj, knytter lige ansigtet. En stjerne på Trustpilot. Emma på hestesangsen. Jeg skal ikke kunne sige, om hun gør det godt inde på tænderne. Men hun kaldte min baby for det og det. Hende. Men det var nok meget godt, far kom, fordi så kan han hjælpe lidt med den anden. Du skal ikke vaccinere det. Altså, hun er blevet vaccineret. Ja, men han er lige blevet, men du giver ham meget skud der. Nej, han skal ikke vaccineres. Ham holder vi faktisk fri for det. Ja, der er Det det. vil jeg hellere betale for en stivkramp, når det er ved at være tid. Men God idé. han ikke skal... Vi har lidt dårlige erfaringer med de der vacciner der. Ja, du har Vi ret. taler om babyen lige nu, ikke? Bare så lige ved det. Jeg ved ikke, hvad Nej, det er. vi snakker Okay. Vi snakker om ham her. Han er vaccineret, nej. Nej, med hestene. Nu falder han. Nu falder han. Nej, du skal blive stående. Hvorfor i alverden tog jeg den her ned? Det var da fuldstændig hjernedødt. Den skal han ikke overstå i sin egen boks, Jo, det skal han. hvis han kan. Den her ledning. Lige ret op. Sød ven. Han er godt nok sød. Tillykke med ham. Sikke en omvæltning. Er det blevet lidt mere chill, eller er det lige så hårdt, som det var i starten? Jeg går ud fra, at det var lidt presset. Hun er blevet lidt mere normal igen, men... Hej. Hun siger hej. Hej, Flotte. Nej! Hvor er han sød! Det var da helt håbløst. Det duer ikke. Det kan jeg ikke... Nå, Lamselov, når vi skal have ham helt deroppe i den anden ende. Nå, jeg troede faktisk, jeg ville... Jamen, så kan jeg jo Altså, godt. det kan vi også godt. Jeg vil bare... Men den der åbner jo bare. Men der er der ikke noget, der kan binde Tag ham ham. over i den anden ende, det er da bedre så. Han burde godt kunne gå. Ja. Det er bare Det er ikke sådan, når man er bedøvet, var til at sige. Kom, Cassie. Jeg hjælper dig. det er mere med den store. Jeg er lidt lave bare på den her side. Den her var så... Man er ikke i tvivl om, at han er lidt halvt nu, hva'? Den er bare været på en Altså han er lidt energibesparende at kigge på, ikke? Så det er jo også, altså når man er så lille og har sådan lidt ben og bære på, så har det været godt. Ja, men han går ikke med mundkurv eller sådan noget. Nej. Skulle han det? Men de går på meget lidt, altså... Det er nedbit. Nej, Eller hvad? de kommer ud på det høje græs, Der er slået visnet. indtil nu. Ja, det bliver sådan lidt okay. Det er måske... Vi sætter Fordi dem det er først sådan noget, ud her. det sænker jo ligesom tærsklen også for sådan noget som forfangenhed og sådan, ikke? Så vi sætter dem først ud efter Sankt Hans, når det er afblomstret det hele. Eller, Ja. Så
til der ikke er lige så meget krudt i det. Fordi det er lidt... Hej, Valdemar. Så står de og Hej, morfarsdreng. Hej. Det er fyldt med sukker. Åh, Så det er sådan lidt, vi skal gøre. Men de stribegræsser mod på det høje. må jeg bare holde øje med ham her. Nå, til sit drøm. Har du været på druk? Ja? Har du været på druk, Tessie? Hva? Nej, nej, de skal ikke have noget. Ja, Tessie. Ja, så går der lige en halv times tid. Så begynder han at være lidt mere frisk igen. Skal vi gå ind og sætte os lidt? Så hun kan koncentrere sig om dit arbejde. Det koldeste sted, det er ovenpå. Men der er meget træk, så du skal ikke gå op med Valdemar. Ovenpå. Der er meget træk. Det er det køligste sted i huset i meget lang tid, og det er ovenpå nu. Fordi vinden står lige... Hvad siger du? Så må jeg bare lige arbejde på det hurtigt med kameraet selv, og så får det forklare så meget. Men det er bare et eller andet fuldstændig sindssygt, der foregår derinde, ikke? Men det ellers så kan vi sådan tidsoptimere lidt. Måske ikke det, der var helt godt sidste gang. Nå, tykker hun ikke så godt, eller hvad? Nej, der kommer store klumper ud. Gør der det nu? Ja. Har der gjort det siden sidste gang? Der gik ikke lang tid. Er det rigtigt? Det er i hvert fald kommet noget hurtigere, end det plejer. Nå, altså så hun har ligesom, hun får lige lidt problemer, og så... Den skal sådan ind imellem... Med den der barnevogn der. Vil du have en imellem mere? Nej, okay, det skal jeg ikke. Jeg spurgte, om du ikke lige kunne vende med den barnevogn, bare lige til hun havde bedøvet. Nej. Og så må du gerne komme ind og være lidt med. Nej. Ej, jeg hører det. Jeg skal vi sparke de næste det til at slet Ej, det der. jeg tænker ikke, hun sparker, når jeg ved det. Det ved jeg ikke, om jeg har oplevet, men det er ikke det, jeg er bange for. Nej, godt. Jamen, jeg kan godt, jeg hører dig, Sofie. Så Jeg er mere bange for, at hun ligger og falder. Jeg er ikke helt til det. Jeg skrev det også til min mor, fordi hun skrev, jeg kan nok ikke nå at være der, så det må lige... Så må jeg stå alene med mine dårlige nerver. Ja, hun er meget følsom over for det. Det er Honda også. Ja, det er hun til at starte med. Det er jo lige før, de er ved at skvætte sammen. Jo. De har, altså nogle gange har de givet hende over 2 omgange, ikke? Så vi bare lige har til at tjekke, og så... Nu må vi se. Jeg giver en lille smule mindre. Jeg er ligesom lige forbi. Men jeg kan ikke, jeg har ikke den der krystalkugle, som vi begge to gerne vil have. Men det er også bare mere, du er opmærksom med det. Jeg passer lidt på dig. Hej Nusserpige. Hej Nusserpige. Hej Nusserpige. Super. Så kommer du herover og stiller dig lidt på samme måde, men ikke for langt fremad. Det er så godt det der. Jeg begynder lige at klemme lidt på. Lige så snart hun hænger med hovedet, Sofie, så skal vi bare i gang. Så har vi, jeg tror nemlig, vi skal prøve at se, at vi skal prøve ligesom at have et lille vindue, hvor vi kan arbejde i. Eller tage en helt af, det gør vi lige sådan lidt.
overlæben og holder den godt op for mig. Og så tager vi lige et kig på de der små fortænder. Nej. Vågen type. Ja. Altså, hun er noget af det sødeste, men der er også energi i hende. Men ellers så giver vi hende bare noget mere. Jeg vil godt gøre noget mere på den størrelse. Jeg vil heller ikke komme på skade eller noget. Og godt op i det. Ja, super. Godt. I den der kurv, hvad er det, du hedder? Johnny? Der er der sådan en saksagtig, lang saksagtig ting. Den giver du mig. Tak skal du have. Super. Ja, sådan er det måske. Så skal jeg faktisk også bruge passet på pinsolisten. Den tror jeg ikke, vi har set før. Kan det passe? Jo, det står nok over min mor. Okay. Muligvis i hvert fald. Men jeg har set hende før, det ved jeg. Shit, hun er utilfreds. Sådan. Godt. Det var da en ballade med jer. Tulle, det der er problemet, det er, når man piller og ruller ved hende. Det er sjovt, at hun gør så meget modstand. Hun gør så virkelig umage. Og så nu. Shit. Ja, det var da irriterende. Ja. Godt. Så skal du hjælpe mig gennem at tage de her stropper. Og lægge dem godt op over ørerne. Og så sådan lidt lige også. Sådan der. Super. Ja. Ret den ud. Yes. Super godt. Så kører vi der en lille smule ned, Tulle. Ja, det er faktisk det, du skal. Ja. Fordelen ved, at hun tykker så meget, det er, at hun faktisk kommer til at åbne munden, selvom hun ikke gider. Ja. Og hun er faktisk generelt god til at også når vi lægger føde med. Så står hun selv og åbner munden. Hun er en meget god modig hest på mange punkter. Men hun skal nok også fortælle mig noget. Han er vel hurtig. Ja, hun har ikke en så stor mund. Det har vi i hvert fald hørt til. Nå, den er lille bitte. Munden. Vi har i hvert fald forholdet til størrelsen. Ja. Vi vil tit gerne lige kunne klikke med en tand mere, men det Ja, nej, der er ikke så meget klik i den der. Det er meget sådan, men det kan egentlig godt være. Så tager du den her spand, min pige, og holder den op der. Under hende. den har heller ikke den største mund, eller blod. Det største blod. Nej, det er tit de her. For øvrigt. Godt, du lægger bare spanden ned igen, og så prøver jeg lige at lave en kameraundersøgelse. Men den måde, hun bevæger sig på nu, der bliver det bare noget med, at jeg bare kigger. Ja. Hun er snak. Jeg skal koncentrere mig. Prøv lige at se den tunge der. Jeg har jo set det mange gange. Altså, hun mener det godt nok, hva'? Nej, du. Prøv at støtte hende lidt her, sådan hold, og så stabilisere lidt i mundspærren også. Kan du også prøve, hvordan altså bare, det er bare så, hun ikke ryster for meget. Man ved ikke noget, der åbner tænder uden bedøvelse. Okay. Før hun fik det, der var hun faktisk meget mere rolig, end man... Altså før hun fik bedøvelse? Nej, før at, hun fik åbnet tænder uden bedøvelse. Før det var hun nemmere med bedøvelse. Men det sætter sig umiddelbart lidt i det. Det skulle vi heller ikke prøve det. Nej, okay. Jeg ved ikke, om du har hørt om ham Åge, der gør det uden bedøvelse. Nå, jeg kender godt Åge.
Der er en lille smule sår herinde, Sofie. Hun trænger. De 12 første tænder, de er fint stand. Nej, du. Det er så fint. Hun kan godt spise over. Ja, ja. Men hun tykker altså klumper, eller hvad? Altså hun taber klumper af mad, eller hvad siger du? Ja. Er det rigtigt? Hvad gør hun det for? Altså bare alt mad, eller hvad? Mest bøgen. Okay. Og hvor gammel er det, hun er? Hun er fra 10, så hun er 16. Hun er ikke engang så gammel. Ej, en lille pige. Ej, en lille pige. Du vil gerne puste. Ja, du vil gerne puste. Ja, du vil gerne puste. Jeg kan ikke lige sådan finde noget inde i munden, der sådan skal forklare det helt vildt godt. Men Vi ser, om det ikke hjælper med det her. hvad siger du? Ja, præcis. Vel, så må man jo til at tage nogle røntgen. Men der er et eller andet, der giver den voldsomt tæt. Ja. Mor ikke noget at have dårlig mave hele dagen. Altså. Hvad siger du? Så var jeg ikke nødt til at have dårlig mave hele dagen. Jeg har givet lidt mindre, men jeg lider også lidt under. Ikke meget. Det går okay. Hun kan bedre tåle, at jeg sådan bevæger mig lidt rundt med en rask, end at hun kan lide, at jeg vil prøve at se hende tunge. Ja, ja. Det der, det er vanvittigt. Det er jo også kun tunge, der kan blive det.
lige stående her, så. Jeg ved ikke, om vi skal have en rettet op, eller? Nej. Ikke spor. Den her hest er ikke ved at falde sammen overhovedet. Trust me. Trust me. Nej, da jeg købte hende i sin tid, og sagde dyrlægen ikke noget med at kravle under og rundt om benene og alt muligt på en unghest. Jeg har både kravlet under og imellem benene og alt muligt på hende. Ja, altså det er jo lige så meget. Nej, der kender hesten, det er ikke lige så slemt, men jeg skal ikke gå og gøre det rutinemæssigt, sådan at jeg ikke skal det selv. Er det mening? Men altså, det viser jo bare, hvor godmodig hun egentlig er, ikke? At man God hest. som God hest, der ikke gider munden. Hun gider bare ikke stald overhovedet. Nej, det gider jeg. Der er gang i. Hold du lige op med overlæben, så laver jeg lige et lille tjek her. Ja, det er super. Der er gang i dig. Det er ikke meget tålmodighed. Men vi er søde. Det er mere fordi jeg ikke har lyst til at slippe kinden. Vil du ikke give mig saksen igen, ellers så kan jeg faktisk normalt godt arbejde nogenlunde selvstændigt. Men det er fordi, at nu slapper hun lidt af. Nu har hun accepteret, at jeg har fat i kinden på hende. Super godt. Tak skal du have. Og så gik det ikke. Når vi lige hjælper hinanden lidt. Hun har en lille bitte smule tandsten på 107, så det er tand nummer 2 foran i højre overkæbe. Det kan være et tegn på, at spyttet ikke kommer nok omkring den, fordi hun måske undgår den en lille bitte smule. Okay. Det er det eneste, jeg finder på, ellers så kan jeg ikke finde noget, der kan forklare, hvorfor hun skal gå og tage hø. Det er meget, meget tyndt, men det er et fund. Ja. Så det er noget, jeg noterer, og så kan man sige, hvis ikke hun bliver bedre, eller... Altså, har du meget hård hø? Altså, er det meget groft? Er det det her? Det var dejligt blødt, sådan set. Ja, det er det, der er min spise. Ja. Godt. Hun skal tilbage i boksen. Ja. Ved du hvad? Skive, eller hvad? Hvis du... Sådan der. Så skal hun bare lige hejses ned. Ui. Så bliver det her. Og jeg går bare. Ja. Også den anden fod. Ja. Også det andet ben. Ja. Ja. Uha. Kom. Ja. Du skal altså bare ikke støtte for meget heller. Træk godt lige ud og eventuelt vend derude. Ja. På gårdspladsen, så bare træk lige ud. Hun er nemlig enormt træt i kroppen. Det er bare tungen. Der er den eneste muskel i hele kroppen, der ikke er påvirket. Og du vil hænge ud og vende, eller? Det synes jeg. Det havde jeg gjort, især når hun går sådan der. Så bare give hende et kærligt puff bag til. Yes, nemlig. Og jeg har hende her, så bare puff til. Ja, super godt. Så går du bare ud og vender. Det er bare træk, bare træk. det her stativ her. Mhm.